Velkommen til endnu en dag på gården. I dag skal vi gøre markerne klar til at blive sået, og det hele starter ved at finde en traktor. Jeg har fat for den. Den her Ford, den skal jo bruge til noget. Jeg ved ikke, om man kan sige spændende, fordi det er meget normalt. Men noget, jeg synes er spændende at køre, så vi skal lige have den her af. Og det kan jeg godt lige fortælle lidt om, hvorfor jeg har den vogn på. Det er fordi, vi kørte et lille bitte eksperiment med æggeskaller. Jeg ved ikke, om der er nogen derude, der har brugt til at kalke deres marker med. Men vi har prøvet at køre noget æggeskaller ud på den ene mark. Måske en dårlig stå på den her. Det er simpelthen sådan, at det ser ud. Jeg gider ikke lige røre ved, det lugter også lidt. Men det er bare sådan noget små smadrede æggeskaller. Og som vi jo altid gør, så smadrer vi ikke kæde på den. Og det er jo Hannes, der kører, så det er jo Hannes, der smadrer den. Det er i hvert fald det her, jeg prøver at køre på den ene mark, og så må vi så se næste år, om det giver et eller andet godt, og om vi skal blive ved med det. Fordi så skal vi nok lige have lavet noget bedre løsning til den vogn. Eller en anden vogn for den sags skyld. Men i hvert fald, den her, og så en harve på, og så fortæller jeg, hvad vi skal. Jeg har fandt en harve. Så lad os lige smide den ud. Og det er bare lige den der stang i her, og så op og så løft. Så den her der i. Der er en clips. Ups, den er i. Modsat side. Og det samme, en clips. Godt, så har vi Ubi, og det er en automatisk, hvad kan man kalde, automatisk klik i og lidt spændt til. Den er spændt. Nice. Så skal vi have foldet den sammen, så vi kan køre med. Hoppa! Putte den her ned igen, så vi ikke mister. Og det samme på den anden side. Ups. Sætter split i, så vi ikke mister. Så skal jeg bare have tømt støvler fra jorden. Og så er vi klar til at køre ud og smadre en mark. Det bliver hammer godt. Det er den her mark, vi skal have på. Det er her, vi har høns til at gå. Og de steder, hvor der ikke er græs, der skal vi have. Og så skal vi tage noget af det korn, som vi har liggende ind i laden. Det skal vi så have sået i her, så det kan nå at spire og gro en lille smule op til vinter. Så hønsene, de har noget at gå gnask i. Så det skal vi lige prøve at se, om vi kan få fikset. Og jeg skal simpelthen køre hen over og støde herinde. Og jeg håber, jeg ikke får strøm. Yes. Lige før vi skulle ud og kigge ud. Ja, lad os lige gå ud og kigge ud. Så jeg kan godt se, at det ligner lidt Sahara, det her. Og det er lidt små hår, det her. Så hele den her plet, det skal haves op, og så skal der sås noget korn i. Men masterplanen, den kan jeg lige få fra Mr. Søndergaard ham selv. Fortæl om din plan. Bare lige have jorden løsnet lidt, og så skal det egentlig bare lige have noget korn, der lige kan gro lidt op, så hønsene de har lidt af til vinter. Vi lige så godt æde korn. Ja. Ja, og så er vi skide i havet. Ja. Så hele det plet, der er klar. Ingen også op af. Ja. Alt det, der ikke er noget på, det skal lige haves op, og så lige have en tur. Ja. Og herfra begynder det hele at blive lidt mere tosset, da han har fået sig et nyt køretøj, som kan bruges til lidt af hvert. Afsnakke! Da-da! Og hvad med det køretøj? Ja. Nej, det er ikke så væk. Det kan faktisk bruges som kameravogn. Ja, den er tændt nu. Fundet en ven. Hvad? Fundet en ven. Ja. Ja, den er så kær der. Jeg prøver at stikke af frem mig, men jeg fanger dig. Ja, det ser lidt utilfreds ud.
Skal du finde ud af det der kamera? Jeg ved ikke, hvordan man zoomer. Det har jeg lært. Det er sådan noget. Shit. Nej, det er op og ned. For helvede. Det sidder også. Se, der. Der. Ja. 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 Kæft, vi burde ikke have kamera. Så lader jeg være. Lige en spisepause. Så er det Elmara der. Men der nu skal ud over Amark. Så var vi her jo. Yes. Så skal jeg bare lige have foldet her ud igen. Og skal vi med at få smag af det mark her. Lad os gøre det. Så er vi sat ned med færdig. Det er blevet fint. Der er lidt møg i hallen herude, synes jeg. Eksempelvis det der, som jeg har kørt det samlet sammen til en bunke til sidst. Men det ser faktisk rimelig godt ud, det her. Det første år, vi prøvede, der var det mega humpet. Ikke lige på den her mark, men dem vi havde derhjemme. Og det her, det er bare sådan... Det er lækkert, det her. Så den her, den er havet. Den er hjemme, den er havet. Så skal vi bare lige have såmaskinen i. Og det er også... Det forklarer vi også lige, når vi gør. Fordi jeg ved godt, det måske virker lidt dumt. Men der er mening bag galskab. Så det kan jeg glæde dig til. Jeg får lige pakket den her ind igen. Det tænker jeg ikke, I gider se. Så det er korteren. Så er den pakket sammen, så kan jeg køre hjem og det bliver nok ikke lige i dag, vi sover, tænker jeg. Hvad er klokken? Nej, det bliver ikke i dag. Det bliver morgen. Eller en anden dag. Det er en ny dag, solen skinner. Og vi skal ud og så. Så vi tager Ford, som er ude at køre i går et par timer. Piller havn af, sætter en såmaskine på, ligger såmaskinen klar til at komme ud og smadre noget mark. Og så skal vi have hældt noget korn i, så det bliver hammer godt. Det kan godt være, at jeg lige gør noget rent, så jeg kan se noget ud af vinduet. Ej, det var en god idé lige at gøre. Vi gør et eller andet. Vi har fyldt maskinen op, så nu skal vi ud over mark. Magnus han lige ved at pille hegn ned, så vi kan komme over. Bare ligge det over jord. Bare... Hvordan får vi anden bed så? Du hopper over. Det er bare den der pille der. Den pille der, den trækker du bare lige. Bare træk det hele op. Og lad os fyre Ford ind på Amark. Vi er lige gået ud for at kigge i jorden. Udenbart så ser det egentlig fint ud. Jeg kan lige vise det. Nu ved jeg ikke, hvor godt man kan se her. I der. Ups, der var en. Hvis vi lige kan grave lidt i her også. Det kan godt være, at jeg har misset det række fuldstændig der. Der. Yes! Det kommer ud. Ja, nu går vi så her og kigger på Thor, han sår. Jeg ved så ikke lige, om det bliver alt for godt, men ja, det må vi så håbe, når det kommer op på jorden. Så, men jeg filmer lige, når jeg ser ham i en rigtig vinkel, så jeg kan så, når han kommer, så kan jeg lige filme en rigtig vinkel, når han kommer, så det nok det godt. Det skal nok se ud til at blive fint, men ja, som sagt, men vi kommer jo først til at finde ud af det, når det så kommer op af jorden. Men nu går jeg lige over til sådan en høne herovre. Jeg ved ikke lige, hvad fanden hun laver der. Men ja, jeg kan faktisk ikke rigtig finde ud af, nu kommer Benjamin sgu da. Ham kan jeg også lige filme her. Se, han kommer derovre. Nu kan jeg lige lidt over til ham her. Nå, vi har fået
kørt, jeg vil næsten sige halvdelen lige nu. Så jeg er lige ude og kigge i såmaskinen, for lige at se, hvordan det ser ud. Der går nok ikke monteret meget. Ej, det er alligevel, der var, altså vi havde startet jo, så det er stadig ikke meget, det der. Jeg har kigget ud og kigge i horisonten her, og det er flot. Lad os lige kigge ind i de striber her. Jo, der var noget der. Der var en der. Der er sgu længere ned. En i de andre række. Der er også en der. Så det ser egentlig fint nok ud, men der kommer bare ikke meget. Jeg synes ikke, den har tabt meget. Men det har jo så heller ikke forstand noget. Som jeg har faktisk overhovedet ikke noget forstand noget. Det er min far. Han ved lidt om det. Det gør jeg ikke. Jeg er uddannet mekaniker, og han er... Det kan jeg faktisk ikke huske. Så er vi færdige. Lad os se, om der er blevet brugt lidt mere nu. Jeg gør lige lidt ekstra. Der er blevet lidt. Godt nok ikke meget. Det er ikke meget. Det er ikke meget. Det går lige ind og snakke med chef om det der. Og det var simpelthen det sidste, vi havde tilbage i kamerarullen. Og marken, den fik altså lige en tur mere med såmaskinen. Og vi fik også lige sået marken ud på det her. Og det var simpelthen alt, vi havde for i dag. Og jeg håber, du nåede i videoen. Husk at like og subscribe, og så ses vi i næste. Moin.